Den store strikkedyst er endelig tilbage. 10 dygtige strikkere er blevet udvalgt til at dyste i sprit nye opgaver. De skal være super skarpe de næste par uger, for kun én af dem går hjem som vinder. Og denne benhård strikkekonkurrence, den begynder nu! 10 udvalgte strikkere så klar til verdens hårdeste strikkekonkurrence, version 3.0. Jeg er bare klar til at komme ind og strikke. Jeg regner med, at det skal nok gå. Jeg er helt sikker på, at jeg vinder. Jeg går efter at vinde. Det gør jeg helt sikkert. Jamen, jeg har været spændt på at møde de andre deltagere og se, hvad de er for nogen. Ja, hvordan ser de ud? Hvor gammel er de? Er de lige så spændt som mig? Det kommer til at blive på nogle wildcards og noget held og noget kreativitet, jeg ikke lige ved, hvor jeg kommer fra. Men jeg håber, at jeg vinder. Selvfølgelig gør det. Uge efter uge vil pindene gløde på slottet, og strikkerne giver alt, hvad de har i sig for at blive i konkurrencen. Og så tager vi hul på de sidste 5. De kæmper mod tiden. Tænker bare, nej, det tænker jeg ikke. Og mod hinanden. De springer egne grænser. Shit, mand! Og alle knep gælder. Værsgo! Hver gang findes dagens bedste strikker, og hvem der må forlade slottet. Vi er rigtig, rigtig glade for at have haft dig. For i finalen er der kun plads til 3 strikkere. De skal alle sammen have baghjul i morgen. Og til slut finder vi så vinderne. Og blitzlys! Af den store strikkedyst 2016. Og så er det lige før, de første masker skal slås op i den nådesløse dyst med pinder og garner. Inden dagen er omme, er de 10 blevet til 9. Altså, hvis jeg rykker hjem i dag, så ville jeg nok være lidt trist til mode, men så ville jeg omvendt videre, at jeg havde gjort mit bedste, og at de andre så var lige lidt dygtigere end mig, men jeg ryger ikke hjem i dag. Jeg håber, der er overrasket på teknikken, at jeg rent faktisk godt kan. Til i dag der har jeg godt nok været spæn, og jeg tænkte, hvad er jeg lige at have gang i? Hvad er jeg lige at have meldt mig til? Velkommen, kære nye strikkere. Er I spændte? Ja! Yeah. Det kan jeg godt forstå. Før jeg lige kaster jer ud i de farlige strikkeudfordringer, der skal I selvfølgelig lige møde jeres dommer endnu en gang. Christel Seifert og strikkerdesigneren Vitard Willumsen. Hej. Godt at se jer. Det er tredje gang, to af landets bedste strikkere dømmer i den store strikkedyst. De er blevet forkælet med superstrik tidligere, og mere vil som bekendt have mere. Nu er det jo sæson 3, vi skal i gang med. Så vores forventninger er ligesom nummeret på sæsonen skruet lidt op igen den her gang. Vi stiller jo høje krav til dem i år, så det er modige strikkere, der kommer. Vi er meget, meget spændte på at se, hvad de disker op med i år for os. Den store strikkedyst, den begynder med noget ganske småt. Jeg får rigtig meget jo at få en lidt fri opgave, få en lidt kreativ opgave. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg vil gerne bestemme lidt selv. Jeg håber, at det er sokken. At det er babysokken, som det var i sæson 1, og som det var i sæson 2, og som det selvfølgelig også skal være nu. Det havde jeg da regnet med. I skal nemlig strikke en vaskeægte strikkedyst klassiker, en babysok. Yes. Ah, yes. Det var lidt træls. Det er fint med den babysok. Jeg har prøvet et forsøg på en babysok. Jeg vidste, at jeg skulle med til strikkedysten, og den babysok, som den jenneste nogensinde, havnede i skraldespanden. For jeg troede jo savt, at jeg kunne strikke en babysok på 10. Det kunne jeg ikke. Et den dag i hvert fald. Det vi lægger vægt på, det er selvfølgelig, at I laver en sok, der er helt, at I er omhyggelige med, at der ikke kommer huller der, hvor man samler op til hælen. Så det skal være en perfekt lille sok. Så har I også fået en opskrift, som I kan støtte jer til. Men vi vil også gerne se et lille kreativt indslag undervejs. Men det skal selvfølgelig passe. Altså, det skal jo passe på strømpen. Er alle forstået opgaven? Ja. Værsgo at strik! Vores konkurrence er i gang med en strikkedyst klassiker, babysokken.
og strikkerne har det næsten som Jeppe i baronens seng. Jeg blev vildt glad, da jeg trædede en garnbutik første gang. Der var vildt mange flotte farver, så jeg ved næsten ikke helt, hvad jeg skal vælge. Jeg endte bare med at tage 4 nøgler med, og så tænkte jeg, så måtte jeg jo se, hvad jeg skulle bruge, når jeg kom ind tilbage i stolen. Jeg synes, det er en et overflødighedshorn af garn. Og det er svært at kende forskel på, hvad der er, hvad jeg kan. Så nu tager vi noget, der passer sammen med noget andet. Der er alle mulige slags, og folk lige mærker på mig, også set i programmerne. Det kan jeg ikke. Det forstår jeg ikke. Slet ikke nok om garnet til. Så det er rent visuelt, jeg tager den på. Babysokken skal passe til et barn i alderen 3-6 måneder. De har 2 timer til opgaven, og de har fået en vejledende opskrift. Men babysokken kan være en drilsk størrelse. Når man skal strikke en babysok, så er der flere aspekter, hvor det kan gå galt. Det er vigtigt, at man får lavet en ordentlig hæl. Man får samlet maskerne op på en ordentlig måde, så der ikke er huller langs hælen. Man skal strikke den i noget garn, som kan give sig en lille smule, fordi det hjælper faktisk lidt mod de der huller. Mette slår de første masker op til en sok, babyen uden tvivl vil elske at få på. Ja, min plan det er at strikke sådan lidt en, nok lidt en traditionel sok, men så har jeg valgt at strikke sådan en blød garn i, så det bliver sådan en rigtig blød sok. Jeg har meget selvtillid med hensyn til at strikke, fordi jeg synes, jeg kan mange ting, og er god til at gennemskue for eksempel en opskrift. 51-årige Mette fra Børkop er en kvinde af få ord. Jeg er en glad og positiv person. Hun er mor til 2 og bor med sin mand og deres 2 katte. Hvor er du henne? Frik, frik. Det er egentlig meget rolig. Ro på nu, ja. Til daglig er hun en afbalanceret kundemedarbejder i en bank, men så var det, at hun pludselig gik bananas. Det er nok ud over mine grænser, at jeg har meldt mig til strikkedysten. Jeg er faktisk ikke et konkurrencemenneske, men jeg kunne godt blive grebet af det. Nu giver den bare gas. Jeg føler faktisk, at jeg er rimelig godt med. Ja, det synes jeg. Mette har godt fat i sokken. Det samme har Lotte, selvom sokker ikke lige er hende. Det er længe siden, jeg har strikket det. Jeg plejer ikke at have tålmodighed til at strikke 2 ens. Jeg strikker helst heller ikke noget med ærmer, fordi der skal jo strikkes 2 ærmer. Så det passer mig glemmer, at vi bare skal strikke 1 babysok. Det er en overkommelig opgave. Lotte på 39 år er ellers vant til, at det er hende, der langer opgaver ud. Hun underviser på VUC. Godt. Er opgaven forstået? I geografi. Hvor ligger det her? Jeg er geografilærer, fordi at jeg går rigtig meget op i alt det her med miljø og med bæredygtighed. Og jeg har jo altid fået at vide, at jeg er sådan lidt økobøko i det. Hun bor i Ågård ved Ægtved med sin mand, 2 piger, 5 høns, 3 katte og solfanger selvfølgelig. Hvad har du fundet? Den lå derovre. Lå der ikke oppe i hækken? Ja. Alternativ energi på taget, og ideen til babysokken er heller ikke mindre alternativ. Og jeg tænker sådan lidt, det her det er cirka samme farve, som mine gummistøvler har derhjemme. Altså, gummistøvler for mig, det er jo ude i livet. Altså, der er en rigtig, rigtig stor del af året, hvor gummistøvler det er min udepåklædning. Eller en del af min udepåklædning, selvfølgelig. Så det er gummistøvler, og så i uld, så passer det faktisk meget op med at jeg er sådan lidt økobøk oven i hovedet. Konkurrencen strammer til blandt strikkerne. Og Dorte holder sine masker tæt ind til kroppen. Planen er sådan set, at det skal blive en sok, og at den skal passe til en baby. Vi kan lave en lille målrække med en snor igennem. Ja. Ja. 47-årige Dorte Iversen fra Sønderborg er en virvelvind af glad energi. Jeg skal gerne grine rigtig godt et par gange over dag, for at det har været en god dag. Dorte er gift og har 4 børn, og så elsker hun at sætte ting i gang. Jeg kom jo til at starte en strikkeklub her for 3-4 år siden, så nu er vi faktisk 6. Vi griner og har det sjovt, og vi får også strikket. Og Dorte er ikke til at styre på en halv tynd land, når hun har strikket noget færdigt. Sjælevarmer. En lille poncho, en lille vest, som blev lukket foran og bagved. Dystens eneste mand, Mathias, er også feltets eneste nybegynder. Jeg har ikke så meget erfaring inden for strik her. Og når jeg lige har mødt de andre her og snakket lidt med dem, så forstår jeg, at de har strikket lang tid. Og de er rigtig dygtige. Jamen, jeg tror, jeg ligger sådan en lille smule under middel måske sammen. Nu kigger jeg lige rundt og ser mine medstrikkere.
Det ser nydeligt ud, det de laver. Den helikopter. Mathias fra Vejle er med sine 28 år dystens yngste strikker og kom i gang med lidt af et tilfælde. Min kæreste, hun stod og skulle føde vores søn. Så til jul, der gav jeg hende opskrift og pinde og på en eller anden måde, så jeg endte med selv at strikke det. Og det kom meget bag på mig, at jeg blev bidt af det. Til dagligt arbejder Mathias i medicinalbranchen, og hans tilgang til strik er nærmest videnskabelig. Jeg har min logbog, jeg skriver ned i, når jeg strikker, så jeg kan huske vigtige ting, jeg har gjort. Mit gule påskeslips fik slået alt for stramt op, så det blev et jod i stedet for. Jeg går op i det. Hvis jeg er med i noget, så vil jeg vinde det jo. Ja. Jamen, jeg har valgt de her farver, fordi de minder mig om min egen barndom. Og meget positivt minde jeg har der. Kan du kende dem? Det skal jeg spørge. Jeg har valgt nogle farver, der betyder meget for mig. Nogle, der er de fire Ninja Turtles, som jeg var vild med som barn, og jeg vil stadig er. Men der skal mere end flotte farver til at dupere dommerne. Det valget af garn kan jo have kæmpe udfald på, om det bliver en vellykket sok, eller det ikke bliver en vellykket sok. Når de valgt det forkerte garn, eller det er noget garn, som ikke er den rigtige størrelse, så bliver det heller ikke den rigtige størrelse sok. Nej. Og netop garnvalget er godt på vej til at spænde ben for strikkedystens ældste deltager, Anna. Jeg har vel en hør, der var blind med en viskose, og det er måske ikke sådan godt valg, for den er lidt hård i forhold til det er en babysok. Jeg tror lige, at jeg kan gøre det, men jeg skal ikke lave ret mange fejl. Der er mange, der strikker med flere farver, sådan, som jeg så ikke har valgt, og det bliver så spændende at se, om det er noget, dommerne ligger vægt på. Britas sok er også ensfarvet. Og jeg har jo tænkt at lave en mus, og så tænkte jeg, det kunne da have været en elefant eller et eller andet, men det er jo godt, hvis man skulle rende rundt med sådan nogle store ører, det kan godt være, det var lidt bøvle. Og det kræver lidt tid lige for mig lige at få yvende og nirse ører og det der sat over. Så jeg er travlt. Louise var til at begynde med glad for babysok-opgaven. Nu smiler hun knap så bredt. Jeg er ikke helt sikker, om jeg forstår den her opskrift, men jeg tror, man skulle tage ind lige efter, man har lavet ribben, og det har altså ikke gjort. Åh, pis. Hader mig. Det er bare smilarbejde. Eller min far, han siger, at så har man jo så har man sparet penge, fordi så kan man jo bruge garnet flere gange. Så han bliver altid så begejstret, når man piller op. 29-årige Louise fra Vejle er uddannet tekstilkonstruktør og er altså vant til at omsætte en god idé til tøj og strik. Det handler meget om pasform og hvordan man får til at sidde pænt på kroppen. Lige nu går Louise hjemme, så der er god tid til hendes mand og deres to børn. Louise og hendes mand deler også en stærk tro på Gud. Louise er indremissionsk. Min tro er jo en del af min hverdag. Jeg ved, at Gud han er med mig, og hvis der er noget, jeg sådan lige kræver lidt ekstra, så kan jeg lige sende en bøn op, og jeg ved, at han hører på mig. Louise har planer om noget feminin pynt. Ja, og strik en sløjfe. Men der kan være en udfordring i at lave pynt. De vil blive overrasket over, hvor lidt de når på den tid, de har fået til at strikke sokken. Du vælger måske ikke at strikke den i på af tidsmæssige årsager. Nej, jeg strikker den på. Skal du også strikke sløjfer i de andre farver, du har taget? Nej, det var bare fordi, jeg blev så begejstret over alle de farver. Okay. Så kunne jeg ikke helt styre mig. Kære venner, så er halvdelen af tiden gået. 1 time tilbage. Tiden flyver på slottet, og snart skal strikkerne stå skoleret. Jeg synes, de presser. Jeg synes måske ikke lige helt, de økonomiserer rigtig med deres tid. Og så er der nogen, som laver nogle valg, som jeg slet ikke ville have foretaget. Altså, Anna har valgt et garn, som ikke er et strømpegarn. Bare når hun skal lave den der hel, som er rigtig svær, så vil det ikke arte sig godt, det der garn. Jeg kan se, at I knokler derudad. Der er 20 minutter tilbage. Langsomt, men sikkert begynder det at gå op for de 10, at de er havnet midt i en strikkedyst på tid. Jamen, jeg er lidt skuffet over mig selv. Det går ikke sådan helt vildt godt lige nu, synes jeg. Jeg er for langsomt. Jeg tror, jeg kunne bevare roen, men panik kommer alligevel krævende, og det gør det tilsyneladende slet ikke ved de andre. Og så tager vi hul på de sidste 5 minutter. Tænker bare, Ej, det tænker jeg ikke. Shit, mand! Fordi jeg er lige ved at lave museører, og dem har lavet først, de ligner faktisk pat. Men de skulle også syge så, og jeg havde syet et pat også.
Og så syr jeg lige den anden pat over. Så nu er jeg faktisk en mus med to pat. Undskyld, jeg ser det. Ja, så må de kan sige, om det er en mus eller ej. Jeg ved simpelthen, men jeg har prøvet. Nej, jeg tror ikke, de kan. Jeg havde også lige lidt en plan, om jeg gerne ville nå at have et silkebånd ind i. Og så når jeg løb ind og hente det der bånd. Men det er meget på at køre, så jeg må ikke sætte mig ned og gøre det. Jeg ved jo, at jeg skal aflevere lige om lidt, så jeg håber lidt på, at det giver lidt ekstra energi, og det går lidt hurtigt, når man står der. 30 sekunder. Jeg smider bare min saks. Jeg smider den bare på gulvet, fordi det havde jeg ikke lige tid til. Og jeg begynder at tælle ned fra 10, 9, 8, 7, Mathias, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Så gik tid. Der var en lille smule huller i hælen. Det blev heller ikke lige helt, som jeg havde håbet på. Se, helt realistisk godt, så tror jeg, at havnet i midt i feltet. Er hovedet med at vide det? Som strikker er man jo aldrig helt tilfreds. Jeg håber ikke, de vender vangen ud. Så fik vi skudt gang i den store strikkedyst. Det er tid til, at strikkerne første gang skal have bedømt deres strik. Christel Seifert og Vita Willumsen har vurderet sokkerne og placerer dem nu i rækkefølge med den dårligste først. Det gør vi. På en 10. plads, der har vi valgt. En ting er at vise det til sin mor og til sin kæreste, og sådan, de skal nok sige. Det er flot. Men det der, det er jo hardcore konkurrence. Hvis det er den dårligste, så får jeg det at vide. Den her. Dorte, du får en 10. plads, fordi... Altså, hvis jeg trækker i den, så løber de. Jeg håber, det er ikke sådan, at de har i hævn for gærlig den, for så gik den jo lidt skiller der, men det gør de jo så. Og på en 9. plads... Er det mig, de siger nu? Der har vi Anna. Nej, det var det. Okay, den er blevet lidt stor, og det skyldes, at du har lavet et lidt usædvanligt garnvalg. Du burde nok have valgt et rigtigt uldgarn. Og på en 8. plads... Der har vi dig, Mathias. En meget lille fod, der skal ned i den. Og så kan du et andet med farver. Tak for det, Turtles. Pæve stolt på min 8. plads. Den lille sok, hvem havde troet, den skulle nå så langt i livet? Så har vi en 7. plads, og det er Louise. Det er en super sød sok, du har lavet. Du har dog en udfordring med den her lille sløjfe. Jeg vidste godt, at den der med sløjfen, den ikke var helt god. Og nummer 6. Det er en god idé. Og det, der trækker ned, det er, der er noget ujævnhed herinde. Åh, lad være med det der. Ja. Så vender de vrangen ud på den, og så finder de jo lige præcis, hvad jeg havde frygtet, skråstreg forventet. De skarpe dommerøjne ser alt. Ulla får med sin orange stribede sok en 5. plads. Tatjana får en 4. plads for sin røde jordbær-inspirerede babysok. Og Anne Mette scorer en flot 3. plads for sin isblå pigesok. Og så skal dysten afgøres mellem Brita med museørerne og Mette med de bløde garner. Men vi har valgt. Og på en 2. plads, der har vi dig, Mette. Der er virkelig meget overskud på den her dobbeltsløjfe her foran. Og den er sådan lækkert vamset med det her mohair i. Og det, der gør, at det ikke bliver en 1. plads, det er, at der er sådan en lille smule ujævnheder oppe i ribben. Ja, så er det jo lidt svært at gætte, hvem der så har 1. pladsen, men må ikke, det er dig, Brita. Så... Jamen, du har alt muligt grund til at være glad for det, fordi den er virkelig, virkelig, virkelig fint strikket. Vi synes, din idé med musen og er super sød, og der er ingen tvivl om, at du har disponeret din tid rigtigt. Tillykke med det. Jeg har lige vundet 1. opgave, og det er jo super. Det er jo en god start i hvert fald. Da jeg kom, var jeg helt sikker på, at jeg skulle være dagens bedste strikker, og nu er jeg godt set, at blev nummer 7 i sidste opgave, så jeg håber på i hvert fald at ligge i toppen. Øv. Jamen, jeg er jo blandt de 10 bedste. At jeg så lige blev nummer 10 der, ja, det begynder vanskeligheder. Dorte kom lidt skævt fra start i årets strikkedyst, men hun får hurtigt en ny mulighed for at komme på sejrskammen.
Anden og afgørende opgave venter. Jeg synes, vi skal fortsætte den store strikkedyst, mens fingrene endnu er varme. I den anden opgave, der skal I strikke en genstand, som skal bringe jer lykke hele vejen til den store finale. I skal nemlig strikke jeres helt egen personlige maskot. En maskot? Shit, mand. At have øvet sådan en fri opgave derhjemme. Så tænker jeg, det er fedt. Så kan jeg bare finde på noget, jo. Men før jeg sætter i gang, så er der en bestemt person, I skal møde. Det er min maskot, og Grete, hun er strikkens engel. I skal altså strikke en figur, som er tredimensionel. Det er jo en kreativ opgave, men vi vil også se på teknik og på finish. I får 4 timer til opgaven, men jeg giver jer lige 10 minutter først. Som I kan se på jeres bord, så har jeg taget tegnebøger og farver med til jer. I skal nemlig lave en skitse først. Tegn løs. De 10 strikkere kaster sig for første gang ud i en helt fri opgave. De har 4 timer til at strikke en maskot, som skal være tredimensionel og fyldes ud med både personlighed og fyld. Nu skal vi smide dem lidt ud på det dybe vand. De skal vise os, hvad de tør, uden at de har noget, der ligger ved siden af dem, de kan støtte sig til. Og vi vil også faktisk gerne lidt se, hvad det er for nogle mennesker, der gemmer sig bag ved det, de nu strikker. Og så er det jo ikke bare en kreativ opgave, det er jo også en teknisk opgave. Det handler ikke bare om at lave et kreativt show med alle mulige farver og materialer. Det handler også om, at de bliver brugt på en ordentlig måde, og nogle ordentlige teknikker, som ligesom viser det, de gerne vil vise. Med en 8. plads i første opgave ved Mathias, at han er en af dem, der kan rydde ud af strikkedysten på første dag. Så jeg skal nok lige step mit game lidt op til den næste. Det bliver til sådan en, sådan en her. Hvad er det? Jamen det er i hvert fald et dyr af en art med en hale. Og så vil jeg lade det stå åbent så langt. Hvad tror du dommerne vil sige til det? Et udefineret dyr? Jeg tror de synes det er en kreativ idé. Jamen jeg glemmer at høre. De 10 minutters tegnetid er gået. Stregerne skal blive til strik. Jeg skal lave min helt egen personlige minion. En strikkeminion. Jeg kan finde ud af at få lavet. En minion er en animeret figur fra filmens verden. Jeg tænker, at jeg vil lave et får. Et lyserødt får, tror jeg. Med noget bling og noget glimmer. Der var noget glimmer. Det var pænt. Mathias skyder med spredehagl i garnbutikken, og resultatet er til at få øje på. Det er så stukket helt af. Det må jeg briste eller mærke med det her. Hos Mette er der til gengæld helt styr på garnerne. Jeg synes faktisk, det går rigtig godt. Ja. Som maskot vil hun strikke en fisk. Ja, når jeg strikker, så har jeg det som fiskene i vandet. Men de andre fisk i vandet skal passe på. Det bliver en kampfisk. Så må den bringe den ind, der kriger i mig frem her i kampens side. Jeg er faktisk ikke et ret stort konkurrencemenneske, men om jeg taber eller vinder, det er jeg sådan set ligeglad med. Mens Mette har valgt en maskot, der kan få hende på krigsstien, har Tatjana brug for en anden hjælper under strikkedysten. Jeg er i gang med at strikke en hund, som hjælper mig med at være afstresset og møde nye mennesker. Goddag. 49-årig Tatjana fra Tjæreborg stammer fra Rusland. Hun har boet i Danmark i knap 20 år, og til daglig er hun dyrlæge i Fødevarestyrelsen. Min vigtigste opgave er at se, om virksomheden overholder fødevare- og veterinærlovgivning. Og man skal være god til at have god gennemslagskraft og kan godt lide at arbejde med mennesker og med dyr. Og opmærksom på små detaljer. Mit arbejde er meget forbundet med regler. Og det er, når jeg strikker, så har jeg fri hænder. Der er ikke noget forkert. Alt, hvad jeg gør, det lukkes for mig. Jeg er sådan lidt bekymret, om jeg kan nå det. Men det håber jeg, jeg gør. Hvis tiden bliver knap, så kan jeg afkorte arme og ben, så bliver det til en gravehund. De fleste strikkere har valgt at strikke dyr, men ikke Dorte. Altså, det er faktisk lidt hemmeligt. Det er en krage, sådan en slags
krave uden grænser. Det vil sige, efter fri fantasi, så bruger man de teknikker, man vil, og så skal den sidde på den der dukke derovre, som er mig. Jeg laver faktisk en maskot til mig selv, om mig selv. Det er faktisk mig selv at strikke. Dorte vil strikke en farverig udgave af sig selv og bruge mange teknikker. Fordi så kunne jeg jo bruge navn af det, som jeg ved, jeg kan. Britta er i gang med at strikke en, hun kender godt. Rigtig godt endda. Og hun strikker det hele med. Ja, jeg vil jo prøve at strikke min mand. Din mand? Ja. Ja, præcis inden kom han hjem og viste mig den sidste nye bademode inden for badebogs. Ja. Og nu vil jeg lige vise ham, at nu laver jeg det lige til ham og ser, om det er godt nok så. Her er mand, og her er trådt. Og så skal jeg have den anden bjørn sat over her. Nå, ja. Bare husk at vende den rigtig, Britta. Ja, nu kan jeg også se, at nu vender jeg trådt jo forkert. Nej. Nå ja. Ja, men så sidder den der i hvert fald forkert. Ja. Det er nemlig det, den gør. Ja, det er den, der er til at flytte. Britta ved ellers godt, hvad der er op og ned på kroppen. Hej, morgen. 58-årige Britta fra Grimstorp arbejder nemlig som social- og sundhedsassistent. Du kommer bare herhen. Jeg arbejder med mennesker. Jeg synes, det er herligt. Bare det, at kan hjælpe dem, der har brug for hjælp, det synes jeg, det er en stor ting. Så lever jeg jo her. Her i min stol. Her sidder jeg. Og strikketøj, det har jeg jo altid i min taske. Jeg elsker at opleve. Og jeg elsker, når der sker noget sjov. Det er nok med. Louise er kommet godt i gang med sin maskot. Et får inspireret af sin datter. Jeg har jo en lille pige derhjemme, som allerede vil være lidt pyntesyg. Er hun lidt forret? Det er faktisk fordi, at jeg synger tit Jesu lille lam, jeg er med mine børn. Så tænker jeg, med et lille lam, så kunne jeg jo både have Jesus og mine børn med. Ja. Lotte er i gang med at lave en noget usædvanlig kasseformet maskot. Hun forsøger at strikke en telefonboks. Jamen, jeg har bestemt for at strikke TARDIS. Og dem, der ikke ved, hvad TARDIS er, så er det Dr. Who's telefonboks, der kan rejse i tid og rum. Og så er den så dejlig nørdet. Så det passer sådan set meget godt på mig. Anne Mette fra Sønderborg er også inspireret af Hollywood. Hun er i fuld gang med sin Minion. Jeg har været inde og se filmen med mine børn. Ja. Og så er der jo alt det der merchandise, hvor der er forskellige Minions. Mm. Så kunne man også få en Dracula Minion, og man kunne få en alt mulig Minion. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke en strikke Minion? Jamen selvfølgelig da. Ja. Og det er et projekt, som kræver mange små detaljer. Lige noget for Anne Mette. 44-årige Anne Mette fra Dybøl har uden tvivl strikkedystens mest trænede fingre. Jeg har arbejdet med mine fingre i hele mit liv. Og hun strikker helst efter de allersværeste opskrifter. Der må godt være lidt udfordring sådan rent teknisk også. Hver dag er Anne Mettes fingre i spil, da hun er violinist i Sønderjyllands Symfoniorkester. Finmotorikken i mit liv, det er jo alfa og omega. Den skal være i form og være tip-top. Mine damer og den herre, så er halvdelen af tiden gået. Der er 2 timer tilbage. Altså, da halvdelen af tiden er gået, der synes jeg faktisk, jeg er rimelig med. Jeg tænker, ups, jeg havde regnet med at nå lidt længere, inden halvtiden var gået. Mathias har nu næsten en færdig plan med det tykke garn. Jamen, jeg fandt jo det her derinde. Jeg har aldrig set noget lignende. Og så finder jeg på at strikke en kat. Ser det der vanvittige garn? Så er det en løve. Så har vi... Jeg laver en manke på den, så det er det, det skal være til, men jeg ved aner ikke, hvordan jeg skal sætte det på. Hvad er Mathias? Det der garn der, låner du lidt ud af det der eventuelt, hvis det skulle være? Det der fede noget der. Ja. Det ligner nemlig lidt mit hår, kan du se det? Ja. Når du strikker dig selv. Ja, det prøver jeg. Altså, jeg er svær at strikke, men... Ja. Vi kan sagtens dele. Du skal bare sige til. Jeg når først til, det er finishing, jeg skal bruge. Ja, samme her. Og jeg siger ja, det må du gerne låne. Fordi altså, selvfølgelig, alle damer har jo tilbudt at låne mig pinden og sådan, for jeg kommer. Jeg har jo ikke rigtig udstyret i orden, så vi hjælper hinanden, og det synes jeg, det er super fedt. Anna fik en 9. plads i første opgave. Nu tager hun garnet i den anden hånd og satser alt med noget rigtig tykt af slagsen. Hvorfor så tyk garn?
Hvorfor jeg sådan tyk garn? Ja. Jamen, det skal ske lidt nu jo. Så. Og hvad skal der ske så? Jamen, jeg skal lave maskot. I skabelon, det er faktisk en trekant. Så det bliver en pyramide, en eller? En pyramide, ja, faktisk. Og så tænker jeg på nogle symboler rundt på siderne, som betyder noget for mig. Jeg har valgt, at min maskot skal være en pyramide, egentlig fordi det er det inderste symbol i logoet for anonyme alkoholikere. 62-årige Anna bor i Højer med sin mand. Vi er rolige gemytter og glad for mad og tobak. Og hygge i det hele taget. Men hyggen, den kan blive udfordret, når de to quizzer. Nu skal vi snart holde, for jeg vil gerne vinde nu jo. Altså, jeg vil både hygge mig og vinde. Altid. Anna har strikket i mere end 50 år, men især i de sidste 5 har pindene været rødglødende. Hun er tørlagt alkoholiker, og her hjælper strikketøjet. Det er så blonde strik, en vest, eller kan bruges også som bluse. Det gør trang, så det ikke er der. Jeg hviler simpelthen i mig selv, når jeg strikker. Og det går så godt, at hun nu har været tørlagt i over 5 år. Det er min 5-årsmønt. Og det er et bevis, som man får i fællesskabet anonyme alkoholikere for 5 års ædruelighed. Og jeg har den altid på mig. Jeg tror, jeg er på et godt sted i mit liv lige nu. Det er jo interessant gammel. Ja, ja. Altså, der er kraftige farver, og det der ligger inde foran, det som ligger derinde foran Mathias. Ja. Og, hvordan kommer han til at bruge det? Ja, der er en plan med det, ellers tager man ikke det. Nej. Ulla er hoppet på hovedet i det gule garn. Det er et stort stykke med gul, du har gang i. Ja, det er det. Det er en solbøtte. Det er en krydsning af en, af solen og så mælkebøtter. Ja. Jeg er vokset op med en mor, der hver eneste forår bryder ud. Nej, se, nu er solen faldet ned på marken. Nå, fint. Fordi når mælkebøtterne springer ud, så er det solen simpelthen bare eksploderet på marken. Ja. Det er så rigtigt, ja. Min mor, hun har været igennem et rigtig træls sygdomsforløb og er kommet på plejehjem, så hun kommer ikke lige ud at se mælkebøtter nu her. Så den er strikket til hende. 56-årige Ulla fra Give er lidt af en regelrytter. Hun er arbejdsmiljøkonsulent. Der skal være 90 cm. Det, jeg sådan konkret kan komme ud og lave, det er at komme ud på et kontor og kigge på, hvordan indstiller vi bord og stole. Kan vi få det til at passe til den enkelte medarbejder? Så det er især derhjemme, at hun slår sig løs kreativt. Jeg maler, jeg kan lide at fotografere, jeg syer, jeg strikker, jeg kan godt lide at skabe noget. Jeg bruger farverne til at udtrykke den livsglæde, som jeg er her, og som altid har præget mig. Vi har et udtryk i vores familie, jeg tør næsten ikke sige det. Lad os få det, vi er vant til at høre det. Ja. Man skal simpelthen ikke slå en større bager, end man kan bolle. meget ramme sagt. Britta mangler stadig at få fyldt sin mand Vim ordentligt ud. Men er hoved at få ham færdig. Jeg kan jo have sådan en slatten mand. Ja. Er det egentlig prøve at give ham sådan noget sølvfarvet hår? For det har han nemlig sådan et flot, fint, sølvfarvet hår. Og hernede her sidder jeg tot. Og Vim har lavet den godt stor, sådan, så du ikke bliver skuffet, når det er det kommet i fjernsyn. Han er jo min etvalg, så jo, jeg tror, jeg har en rigtig god maskot med. Hos Tatjana lader det til, at proportionerne er i orden. I hvert fald bliver det ikke en kortbenet hund. Det går efter planen. Det er ikke grave hund. Der er tid til, at den bliver ordnet af hund, som det er påtænkt. Det er spændende at se jeres maskotter, de begynder at tage form. Men jeg vil lige sige, at I har en time tilbage. Annas taktik med at bruge tykkere garn for at spare tid har endnu ikke virket. Så det går som sædvanligt for langsomt, så jeg arbejder alt det, jeg kan. Mettes kampfisk er for alvor ved at tage form. Her har vi så halen. Rygfinde her. Jeg skal selvfølgelig have øjne. Ja. Lotte er presset. Hun kan ikke nå at lave sin telefonboks. Det her, det er nødt til at nytænkes. Jeg når det ikke. Og så er det, jeg nytænker fra at have den her sådan, telefonboks-agtige en til at tænke hat. Lotte laver altså en maskot uden fyld. Den nye, der er det her jo fyldt. Og det er måske sådan lidt svært at proppe i en pude. Så er der en halv time tilbage nu. Det når jeg aldrig. Jeg kan ikke nå den bund. Jeg kan ikke nå at sy sammen. Jeg kan ikke nå. Nu vil det bare blive panik nærmest. Mathias har til sin egen store overraskelse fået gang i manken. Gør den
snor igennem, og det var... Ja, det slap i mål med det, men jeg skulle lige tænke ud af boksen. Ja. Jamen, jeg synes, jeg er... 14 minutter. Jeg er travlt. Jeg skal nå det. Dorte er på vej i mål med sit selvportræt. Denne gang, der bliver det mig, der bliver færdig, og det bliver mig, der vil have det, som jeg vil have det. Strikkerne skal for alvor til at råbe neglene for at få de sidste detaljer på plads. Jeg synes, at mere under pressen, jeg kan lide. Vil man få i hvert fald ingen hår over der. Så skal I lukke de sidste masker. Der er nemlig kun 2 minutter tilbage nu. Annemettes minion har bragt hende held. Hun er færdig som den første. Nu begynder der at spise til. 1 minut. Ti. 9, 8, 7, Ulla, så er der nu, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og så skal I slippe strikketøjet. Der var nogle ting, jeg godt ville pynte lidt på den, men det var tiden ikke lige til. Jeg ved ikke, om jeg er oppe i toppen, som jeg lidt var mit mål, men nu må vi se. Mens strikkerne puster ud, stiller dommerne skarpt på maskotterne. Ja. Og hun har styr på sine teknikker. Jeg synes, den er lidt kedelig. Ja. Den her, den minder mig om de der i gamle dage, hvor man havde sådan en toiletrulle ud, og så stillede man den her nedover. Ja, det er en toiletrulleholder. Det er, hvad jeg vil kalde den. Det her, det er fint syet på. Men, jeg har altså, syet det på. Ja, måske har han syet det på. Deltagerne har nogle sidste chance for at påvirke dommerne. De skal fortælle historien bag maskotten, inden dommerne afgør, hvem af de 10, der skal forlade den store strikkedyst som den allerførste. Mathias, vil du komme herop? Løven, den skal give mig mod til at være ved, at jeg strikker. Jeg er glad for det. Jeg vil ikke have gættet, det var en løve. Det må jeg sige. Lidt en dinosaurus med resten med dreadlocks. Men jeg synes på alle måder, at den er skøn alligevel. Håret er blødt og lækker, og den er smuk strikket. Og så er det Mettes tur. Jeg tager kampen op. Jeg skal finde den inden at krige frem. Sådan. Den har virkelig også fået foldet skjoldene ud her. Den er klar. Og så er det ret sejt, at du lige har været inde og finde noget stift garn, der kan fungere som finde. Så er det Britas maskot, hendes mand med i badebukser, der skal vises frem. Han er godt nok ikke kommet til at ligne ham små. Ja, men i hvert fald ikke i tvivl om, at det er en mand, kan man så sige. Det er jo altid rart. Det er jo rart. Du har brugt ret og vrangs på den her skæg, og jeg håber, at din mand han elsker dig stadigvæk, når du kommer hjem med den. Jamen, jeg havde strikket mig selv. Og det er, fordi jeg godt kan lide farve, så jeg satte en masse farve ind. Jeg synes måske, der er lige lovlig meget knald på. Men du har fået fyldt en masse teknikker på. Den er sjov og sød. Formår jeg for lidt, ikke også? Det er svært at sige, hvor er balance henne. Men det er min tænkehat. Så er det Lottes tur til at vise, at det bliver en lidt alternativ maskot. Jeg vil sige, at du har et lille problem. Fordi vi har bedt om at få en maskot, der var tredimensionel og udstoppet. Og det kan man jo ikke sige, at du har løst med den her opgave. Dernæst præsenterer Ulla sin sammenstrikning af en sol og en mælkebøtte. Tatjanas hund fik både ben og 4 poter. Den er da bare totalt sød. Louises lam blev, som hun ønskede det. Sødt lille lam. Den er måske lidt forudsigelig. Annemettes minion fik alle sine detaljer. Det er super godt lavet. Altså, det er meget troværdigt. Og nu mangler kun Anna. Jeg føler mig helt rolig og helt afklaret med, hvad det er, jeg siger lige om lidt. Min maskot, den her pjuske, og det allervigtigste element, det er det her logo, som er logo for anonyme alkoholiker faktisk. Og det er vigtigt for mig, det er, fordi jeg er en af dem. Og så er resten af det her element, som minder mig frygtelig meget om min datter, som jeg har mistet for 4 år siden. Hun tager jo hendes egen liv, og det var jo den største katastrofe i mit liv. Men hun så jo til selv, at hun har i hår, hendes hår var ravfarvet med strejf af champagne. Det kunne man altså jo tænke, når jeg kiggede på det. Og hun blev hendes kælder, når hun var pjuske, så.
Det er en meget rørende fortælling. Jeg må sige, at det er lidt svært at se, at det er en pyramide. For mig kan det være svært at se sammenhængen mellem nogle af elementerne i den. Og tillykke med de 5 år. Det føles rigtig dejligt at blive gratuleret med de 5 år. Det er fint. Jo mere gange jeg siger det, jo bedre er det. Og det er nok en lærer fra, da vi mistede Kirsten, at man skal blive ved med at gentage ting så mange gange, at man ikke længere er blevet gavret. Der er blevet knoklet, og der er blevet svedt, og der er blevet strikket. Og så er det tid til afgørelsen. Dagens bedste strikker skal kåres, og så skal der navn på den deltager, der må pakke pindene og forlade slottet. Det bliver spændende. Lige nu, der tror jeg faktisk, skal ligge i den gode ende. Christel og Vitzart, så har vi haft vores deltagere igennem strikkedystens første opgaver. Hvordan har de klaret det i dag? Jeg synes, det er ret utroligt, hvor meget på dybt vand de kaster sig selv ud. Vi er allerede på et ret højt niveau. Hvem har imponeret jer? Mathias. Han strikker super flot, og han laver mønsterstrik, og han får tingene syet flot på, og der er ikke noget at sætte en finger på. Hvem ligger i den anden ende? Annas pyramide. Altså, det var en stærk historie. Men det er jo ikke en pyramide. Så var der Dorte. Ja. Hun brager løs med det hele på en gang. Og det synes jeg trækker ned. Har I besluttet jer for, hvem vi skal kåre som dagens bedste strikker, og hvem vi skal sende hjem? Ja, det har vi. I har vist os rigtig meget, og I har givet rigtig meget af jer selv. Men dommerne er nu klar med en afgørelse. Dommerne har bestemt, at dagens bedste strikker, det er... Det er Mette. Stort tillykke til Mette. Mette, du er dagens bedste strikker, fordi du har vist, at du er en habil tekniker. Men hvis jeg skal give dig et godt råd, så vil vi godt se lidt mere liv og lidt mere kamp i strikken. Ja. Men altså, tillykke. Tak. Kære venner, I kender spillets regler. Vi skal allerede i dag tage afsked med en af jer. Og den strikker, som ikke går videre, det er... Anna, det er desværre dig. Du burde egentlig have prisen for dagens modigste strikker i dag. Det burde du faktisk, fordi din historie var så personlig og så rørende og har rørt os alle sammen rigtig meget. Du havde et lidt uheldigt valg med garn med din sok. Og din pyramide, den er svært genkendelig, er nødt til at sige i det her. Og det er simpelthen på baggrund af det, at vi sender dig hjem. Men vi er rigtig, rigtig glade for at have haft dig her. Det er fair, fordi at jeg kan se, at mit resultat var uendelig dårligt. Det der. Jeg har arbejdet alt for langsomt, og jeg kunne... Jamen, det var ikke noget, der lykkedes for mig overhovedet. Ja, jeg blev da meget overrasket. Jeg blev da helt vildt glad. Så blev de første masker altså slået op til endnu en ny omgang dyst med garn og pinden. Næste gang går dommerne strikkerne i bedene, og der skal råbes højt for at blive lagt mærke til. Der blev sagt 15 minutter. Jamen for at få konkurrencegenen frem, så er jeg nødt til at komme ud over min komfortzone. De skal alle sammen have baghjul, mens jeg med det. Nu har hun fået det dagens strikker der, og hun spiller så ydmyg, og så... nej, nu skal hun have.